Hej og velkommen til denne lille præsentation af kommunikationsuddannelsen på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Jeg hedder Helle Torgård, jeg er lektor på uddannelsen og koordinator på første semester. Jeg vil i det følgende fortælle jer lidt om indholdet i uddannelsen, hvordan man bliver optaget, hvordan undervisningen foregår, hvilke fag der er, en lille bitte smule om praktikken og om jobmuligheder. Men her på siden på DMJX's hjemmeside vil I også kunne finde nogle af de andre oplæg, der var på åbent hus. Indholdet i uddannelsen er reguleret af den bekendtgørelse, der findes om uddannelsen. Og der står, at den er tænkt til at kvalificere den uddannede til selvstændigt at varetage kommunikationsopgaver fra identifikation og analyse af kommunikationsbehov til udvikling af løsninger samt produktion og formidling af disse på relevante medieplatforme inden for det offentlige og private arbejdsmarked samt med non-profit virksomheder. Det er sådan, man skriver i bekendtgørelser, og det er altså det, der favner uddannelsen. Kommunikationsuddannelsen har fem kerneområder, fem ben at stå på, kan man også sige. Det er først og fremmest noget kommunikationsteori og kommunikationsmodeller. Dernæst er det organisationsteori, for at blive en god kommunikatør er man nødt til at vide noget om organisationen. Så står der journalistisk arbejdsmetode til research, analyse og formidling. Det er fremhævet med rødt, og det skyldes, at det journalistiske ståsted er en af de ting, der adskiller kommunikationsuddannelsen på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole fra andre kommunikationsuddannelser. Vi har rødder i det journalistiske. Vi er født på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole, og derfor har vi det her udgangspunkt, hvor de studerende lærer at arbejde som journalister. Vi er også en samfundsfaglig uddannelse, og derfor har vi naturligvis nogle fag, samfundsfag, samfundsvidenskabelig metode, økonomi og forretningsforståelse, og endelig er det femte ben, kommunikationsplanlægning og udførsel. Det er altså de fem ben, de fem kerneområder, der udgør vores uddannelse. Så vil jeg sige lidt om, hvordan uddannelsen er opbygget. Den er normeret til de her 210 ECTS-point. Det er sådan et fælles europæisk pointsystem, man bruger inden for undervisning, videregående uddannelse, verdenen. Det svarer til, at uddannelsen varer 3,5 år. Det første semester foregår på skolen, og det gør det andet også, og det afsluttes med en første årsprøve. Tredje semester er i praktik. Her får man SU. Så skal man tilbage igen på skolen på fjerde semester. Og femte semester er det internationale semester, som enten kan foregå på skolen, eller man kan vælge at tage på udveksling på et af alle de talrige partneruniversiteter, vi har rundt omkring i verden. Man kan også blive i Danmark og søge ind på en anden videregående uddannelsesinstitution. Undervisningen på femte semester foregår på engelsk, fordi vi også modtager studerende fra udlandet. Så man kommer altså til at arbejde sammen med nogen med studerende fra andre lande og egne i verden. Så når vi til sjette semester, der skal man i praktik igen, og denne gang får man løn. Og endelig syvende semester, hvor man kommer tilbage på skolen og afslutter hele uddannelsen med et bachelorprojekt. Uddannelsens fag er delt op, kan man sige, i tre forskellige typer af fag. Vi har for det første nogle kernefag, og de ligger inden for kommunikationsfeltet. Vi har et fag på første semester, som hedder kommunikationsprocesser. På andet semester er det strategisk kommunikation og sociale medier. På fjerde semester arbejder vi med kampagneplanlægning og evaluering, og endelig på femte semester er kommunikationsfaget et krise- og forandringskommunikationsfag. Så har vi også de her metodefag, hvor det fag, jeg omtalte tidligere, journalistisk metode, hører til. De studerende bliver også undervist i samfundsvidenskabelig metode,
Vi har et fag, der hedder PR-medierne. Vi har noget kreativitet og idéudvikling, når man arbejder rigtig meget med målgrupper. Og endelig har vi et entreprenørskab og forretningsudvalg, udviklingsfag, hvor man arbejder meget med innovation og det og et entreprenørskab. Endelig har vi nogle støttefag, hvor organisationsteori hører hjemme. Vi har samfundsfag, og der er en del flere fag på de enkelte semestre, som hører til under støttefagene. Vores pædagogik er meget orienteret mod gruppearbejde. De studerende sidder i studiegrupper og arbejder sammen om cases og projekter løbende. Så kommer vi til optagelse. Hvordan bliver man optaget? Ja, der er nogle adgangskrav, som gælder alle. Og det vil sige, at man skal have en gymnasiel uddannelse. Man skal have B-niveau i samfundsfag eller samtidshistorie, i matematik eller virksomhedsøkonomi og i engelsk. Det gælder alle. Som den eneste uddannelse på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole er kommunikationsuddannelsen tilsluttet det her, den koordinerede tilmelding med kvote 1 og kvote 2. Kvote 1 ansøgere bliver optaget alene på baggrund af deres eksamensgennemsnit fra den adgangsgivende eksamen, de har. Sidste år i 2020, der lå gennemsnittet for at blive optaget i kvote 1 i Aarhus på 10,7 og i København på 10,6. Vi er en populær uddannelse og hører til i top 10 over de mest populære uddannelser i landet. Vi har 100 pladser om året normalt, men lige netop i år, der har vi fået 30 ekstra studiepladser i Aarhus til september. Det har vi, fordi vi har været så heldige at være en del af, få en del af de her 5.000 ekstra studiepladser, som regeringen har oprettet i forbindelse med covid-19. Det betyder, at vi i 2021 optager 80 nye studerende i Aarhus 1. september og 50 nye studerende 1. februar 2022 i København. Det var så den ene måde at blive optaget på, det var at søge ind i kvote 1 via sit eksamensgennemsnit. Men halvdelen af pladserne er reserveret til kvote 2. Og det vil altså sige, at det er her, hvor man får point for nogle af de ting, man har lavet undervejs, efter man er blevet, både mens man måske har gået i skole og på gymnasiet, og også efterfølgende. Og det kan fx være erhvervsarbejde, det kan være frivilligt arbejde, det kan også være højskoleophold, udlandsophold eller andre uddannelser, man er begyndt på eller har taget. Det allervigtigste for kvotatorerne er den her motiverede ansøgning, som man skal skrive. Og den, der kan ikke gives nogen færdig opskrift på, hvordan man skal gøre det. Det afhænger simpelthen af, hvem man er, hvad det er, man har lavet, og hvad man gerne vil lægge vægt på. Men husk, det skal ikke være en liste over alle de aktiviteter, I har lavet. Det skal minde mere om en jobansøgning. I skal motivere, hvorfor I søger optagelse, og forklare, hvorfor lige netop jeres erfaringer og aktiviteter er relevante for hvor den her uddannelse, og kvalificere jer til at søge ind. Hvad er det, I gerne vil med den her uddannelse, og hvad kan I bidrage med? Og så er det selvfølgelig også her, man kan vise i den her motiverede ansøgning, at man har talent for kommunikationsfaget. Altså, at man kan skrive et korrekt dansk, som er, hvor der er en rød tråd igennem hele ansøgningen. Tallene i parentes over under kvote 1, de henviser til det standby-gennemsnittet, altså det vil sige, at man kan få en standby-plads. Det er et ventelistesystem. Og sådan en standby-plads kan faktisk godt blive aktiveret det år, man har søgt ind. Ellers bliver den det året efter.
Så vil jeg sige en lille smule om vores studiemiljø, men på vores side på DMJX, der kan I også finde en optagelse af det, der blev sagt i det rum, hvor nogle af de studerende fra første og anden semester sad og talte om, hvordan det vil være, eller hvordan det er at være studerende på kommunikationsuddannelsen. En tidligere studerende har sagt det her, at det er en undervisningsform, hvor man som studerende ikke er gemt væk, men bliver involveret i hele processen. Og det betyder blandt andet, at der altid er en dialog, der er holdundervisning, og der er masser af dialog og interaktion mellem undervisere og de studerende, både indbyrdes og i forhold til undervisere. Der er masser af opgaver og øvelser undervejs, og som sagt bliver de studerende involveret både i planlægning og gennemførsel af undervisning. Så kom vi til praktikken. Meningen med praktikken, det er jo, at man skal afprøve det, man har lært på skolen. At man får lov til at prøve teorien af i praksis på en af de rigtig mange steder, vi har, hvor man kan komme i praktik. Alle får en praktikplads, og som sagt tidligere, så er praktikken på tredje semester, den er på SU, mens den på sjette semester er lønnet. Det her slide viser egentlig blot nogle af alle de store kendte firmaer, organisationer og virksomheder, hvor praktikanter fra Danmarks Medie- og Journalisthøjskoles kommunikationsuddannelse kan komme i praktik. Endelig til sidst vil jeg sige ganske kort lidt om de jobmuligheder, man har. Vi er jo en praktisk uddannelse, som kombinerer praksis og teori, og derfor kan man gå lige ud med den bachelor, man har taget efter 3,5 år, og få et job og løse de kommunikationsopgaver, der bliver stillet ind. Og derfor er det her et citat fra en tidligere studerende, som er overbevist om, at uddannelsen har givet hende en kommunikationsfaglig tankegang, der gør, at jeg overvejer faktorer inden for formidling og kommunikation, som mine kolleger med andre baggrund ikke gør. Og hvad kan man så blive? Hvad er det for nogle jobtitler, som ligger på til en kommunikatør? Jamen det kan være alt fra kommunikationsrådgiver, PR og presseansvarlig, man kan blive tekstforfatter, SoMe manager, content manager, projektleder. Man kan også blive journalist, selvom der er forskel på kommunikationsuddannelsen og journalistuddannelsen. Så er der faktisk nogle af vores studerende, der går ud og får et job som journalist, i hvert fald i en eller anden gren af journalistikken. Og endelig er der faktisk også en hel del, der starter deres egen virksomhed inden for et eller andet område, som de nu er optaget af. Det var slut på denne lille præsentation om kommunikationsuddannelsen. Jeg håber, at du har fået svar på nogle af dine spørgsmål. Tak for nu.